Hej og velkommen til. I dag der er jeg simpelthen fået sådan et fint skin her. Og det er jeg simpelthen fået af Anders KJ, eller jeg købte det ham. Han købte en Xbox Black Friday, og så købte jeg det her billigt, fordi man fik V-Box med. Og det er egentlig meget nice skin, så jeg kan godt lide de der grønne og sorte farver der. It's pretty nice. Og så, ja, i den her video der spillede lidt med Nufi, og han var sådan lidt addicted, kan man godt sige. Jeg har det der med, at jeg godt kan lide dem på lage mere. Nufi, når han ser et drop, så skal han bare have det drop. Og så er det lige meget hvad. Altså, ja. Han snakker om, jeg skal på rehab. Det skal han også. Det må jeg snakke med mig på det tidspunkt. At det kan ikke blive ved. Men det er nu meget sjovt alligevel. Inden vi går i gang, kode kører ind i itemshoppen, så er det super, super dejligt. Og det betyder, det skal jeg bare begynde at sige nu, at det betyder, at når I køber noget, så får jeg et lille smule af beløbet. Jeg ved ikke, hvorfor man skal sige det. Det skal man bare. Så det må jeg heller lige gøre, bare for en seriøs skyld. Men lad os komme i gang med videoen. Og jeg lander næsten lige på den marker, jeg sat. Det vil være flot. Flot syn. Nej, okay, ikke helt. Jeg er 18 meter fra den. Vent! Hvad så? Ej, okay, de kører ikke ind. Jeg skulle bare til at se. Hvad function i hjernen? Jeg troede, at vi måske kunne tage zipline i stedet, tror jeg. Nej, det kan vi ikke. It was not that way. Nope. The wrong way. Han er død. Fair nok, mate. Jeg vil meget gerne RPG'e dig. Ja, du stod bare og trak den der på mig hele tiden. Ja. Husk, det er en RPG, du har i dit A. Det er måske godt at huske, tror jeg. Ui. Du kan sgu ikke svømme fra mig, du. Han har ikke med skjold. Eller 1 HP, jeg har altså også. Nice. Han har en tag, han kunne skyde lidt hurtigere end jeg kunne. Det er min busk. Åh, det er så tæt! What the fuck? Jeg kunne se den ene udefra. Jeg nåede lige at kalde den. Fuck, jeg fik et chok. Oh my god, man. Oh. En knocked. Nice. Yeah, shit, det er min bus. Ja, en fin går for Riz. 30. Jeg får i hovedet på dig, mate. Wait, det var ikke din nade. Det var det andet holds nades. Okay, den har jeg ikke regnet med. Døde maiden? Ja. Nej, han er ikke død nu. Jeg går lige ned. 22, er jo joking med. Det var ikke en SMG. Det er lidt akavet det her nu. Hvordan jeg ikke er død nu? Jeg kan ikke finde hans mate, så... Ej, han ligger nok. Ja, men jeg vil bare gerne have hans våben sådan noget. Han er ramt, han er ikke med skjold. Den anden døde lige. Ej, det var akavet. Jeg skød på ham, og så ville jeg sådan over på min shot, eller på min SMG, som jeg så ikke havde. Så begyndte jeg at kaste nade på ham, så han bare skaller mig. Kan du komme her? Nej, det kan du ikke. Ej, det var akavet. Så en nade og en SMG, det er helt det samme. Noteret. Det er det ikke. Nej, så det ved jeg til en anden gang. Han har givet 51 ud. I det. Nice. Mit det. Det. Wait, nu du skal mene, du skal hernede. Hvorfor kan jeg ikke edit den der? Skide godt. Vi burde gå højere om her, fordi der er et hus, mener jeg. Ja, der er lige her på bakken her. Der og et der også. Jeg er også et lige her rykke op. Ja. Jeg vil snakke i ryggen. Låstrøjen der, du ved, der er ved hop. Det er langt væk. Løbet to med. Her med min pistol. Nej, han burde være død jo. Han er død. Jeg stoppede med at skyde, for jeg tænkte, han har fået nok skud på sig der. Han fanden kommer. Oh, ja. Han har skjold. Han har ramt 50 ud. Har du lige han er død. Ham har du bare. Det har jeg. Jeg er igennem leafsene. Wow. Hvad laver det der? Jeg laver okay. Bongo Benny. Jeg er laseret her. Du er simpelthen laseret. Simpelthen. God gamle. Jeg er død. Jeg har dræbt en her. Der. Nice. Først han i min stage. Jo, det gør han. Skide godt. Okay, fanden. Nah. Jo, det gør jeg. Okay. Altså, hvad fanden en psycho med både en sniper og en RPG. Jeg bliver nødt til at stille mig på den anden side. Ja. Og jeg har det der grey zone. Grey
Nej, så er den anden. Jeg skulle have stillet mig på den anden side alligevel. Jeg skulle godt ikke kunne nå det, men jeg turde ikke. Nej, jeg kunne sagtens nå det på den anden side. Ja, ej, det er vildt. Jeg havde ikke fået fucking hell, mand. Han er ramt på skjoldet. Han er virkelig low. Nice, nice, nice. Hans ven kommer over, tror jeg. Han er ramt på det skjold. Han er skaldet. Han er død. Nice. APG'er, altså. Oh fucking hell. Der er en skaldet her. Jeg bygger bare hele tiden af her. Er en nok? Are you kidding me? Kommer zonen også? Ja, nu skal vi ikke. Prøv lige, han fik det hans væg. Fuck, vi stikker hans væg, det der. Okay, jeg lægger kæmpe. Nå, for fanden, jeg har taget dem begge to. Skide godt. Ja. Jeg troede, jeg havde åbent slået. Jeg lægger så meget kun. Jeg står helt stille. Det er også lidt spændende, faktisk. Oh, jeg teleporter. Joink. Joink. Okay. Du holder lige mig. Okay. Jeg skal lige tjekke, hvad fanden der sker med mit net. Det kan du godt. Hop den. Just to be safe. Ja, så skal du nok ikke... Skide godt. Get joinked. Wait, what? Hvad fanden sker der? Get joinked. What is going on? Doser. Hvad fanden sker der? Helt seriøst. I don't understand. Ja, yeah, der er to hold her. Så er vi lige. En, der satte en klokken ned. Åh, oh, no, der. Okay. Ej, det er så også uheldigt. Det irriterer mig, at den ikke viser den style, man bruger dernede, hvor det så ready. For du kan se mig, så er jeg sådan helt hvid dernede. Ja, yeah, præcis. Men jeg er helt såret ind i spillet. Så har jeg også brugt mig over. Jeg har faktisk også skrevet klagebrev. Okay. Et kagebrev. Kagebrev. Han er ikke en skjold, han er headshotet. Han lød. Der var en mere, der skød efter os. Hvor meget kan jeg springe med den her raket af høvet? Hvor siger du, han er cirka? Lige ned under mig. Han lød nok. Og han tønder også. Hvad er det her? Han lød, tror jeg. Ja. Okay. Tror jeg. Jamen, jeg ramte ham, og så synes jeg, der popper noget op. Men jeg vidste ikke, om det var fordi, at det var ham den første, jeg nakket om. Det var den, der poppede op. Ja, det er det, ja. En anden i her, en død. Nice. Han døde eneste sig. Jeg tror om den anden, han blev skudt af de andre. Altså, det er en... Det er en anderledes scrimfest, end vi har været udsat for de sidste par gange. Ja, lidt. Det er stadig lidt en scrimfest, det her. Ja, det er ikke så mange matcher, det her. De sidder meget godt deroppe. Men APG, det er pisse i tæren. Ja, så de kan tvinge en hele tiden til at bruge match? Ja. Får lige nogle jeg har 17 match tilbage. Og klar, vi åbner op og går ud på ham? Ja, ja, ja. Nu. Ja. Han er 160, nice. Nice, de døde, de døde. Jeg fik 400 mere sammen der. Jeg tænder bare lige bålet. Lige folk, så meget bålet. Jeg håber, der kommer op på deres ting. Respect, bro. Jeg lige skal rykke mig lidt her. Det er også bare verdens største base, mand. Ja, og high ground, og APG, og... I don't know what. Og Matt, vigtigst af. Ja, ja. Det kan vi nakke dem der. Og hvis vi kunne have fået... Hvis zonen havde været sluttet på bålet, ikke? og vi fik jo Matt, så du kunne bare sidde der og recharge det, eller charge det der bål. Det er faktisk rigtigt, det er rigtigt. Ha! Du er nok ikke så god som mig, var. Kan du lære det? Hej, Kylle. Hej, jeg er en fan. Jeg har to fans. Og dig en også. En fan, der slår dig. Ja. Hallo? Giv nogle match til mig nu, Ufi. Ja, ej, jeg undskyld, jeg har allerede taget dem alle sammen. Wow. Jeg blev ramt af en... Hvordan rammer det det? Hvordan fanden ramte det skuddet, ikke? Okay. Var det også en snipper, du prøvede på? Ja, og så ramte jeg ham 30 bagefter, så døde han. Han var for tæt på, han lavede en kønne. Det var kun den ene af dem, der var tæt på, og det var ikke ham, der havde det der lidt HP der. Ej, det er så ikke lige så galt, som at gøre det ved den der... Men lige før du kalder det en kønne, så vil jeg faktisk gerne gøre opmærksom på, at det er Jesper, han har gjort det en gang før. Så det er faktisk en Jesper. Han startede det. Og kønne. Jesper og kønne. Nej, ja okay. Indtil det er en af os, der gør det en gang mere. Så den har gjort det flest gange, så må det være den. Så jeg kommer aldrig til at gøre det igen.
For mig vil det altid være en kvinde. Okay. Okay. Så fint nok, for der er en del ting, man kan kalde en ufi, så... Wow. RPG er selv en kvinde. Det er jeg begge to, faktisk. Fall damage, det er dig. Uffe, vi skal finde en stor bus, og så gemmer vi vores båd derinde. Jeg troede, du sagde en stor bus først. Jeg tænkte, hvad? Er den her... Noget, en bus, så... Kan den være? Ah, den er måske lidt for... Nå, det kan man ikke engang, okay. Jeg troede, man skulle boost for os med dem. Du bist en recht enkel. Oh, der var en taxa. Hvordan har vi ikke set nogen, vi har kørt rundt og været ens? Jeg ved det ikke. Jeg ved det ikke. Oh. Skal vi bygge rundt om? Oh. Bare sidde på den, så bare... Der er lidt ujævn terræn der. Ej, nej. Du vil ikke smadre den, hvilket? Ups. Jeg tror faktisk, vi skal lade være med at smadre den, fordi jeg tror, vi er de eneste, der ved, at det er sådan. Ja, i hvert fald alle, vi spiller med, de har aldrig taget de der. Nej, det er rigtig nok. Det smadrer hække med i Holly, tror vi, det tæller. Der er bare lige på pitstops undervejs, men det er jo, hvad det er. What the fuck? Fuck! Kønne! Jamen, bare rolig. Solen soppet. Det er jo... inden solen går. Nu må du stoppe med de boost. Oh shit! Du har hoppet af, okay. Ja, det... Det er måske en god idé, faktisk. Er der sniped efter dem? Ja. Det er en ramt 99. Det var meget fedt. Det er også godt tal. Ja. Lidt en fuck, tror jeg, men... Lidt en fuck. Ja, han har ramt 100 igen. Hvordan er... Han har 1 HP så, men han er healet selvfølgelig. Åh, det er en lilla skoldtrooper nu, Ufi. Wow. Åh, ham der, han er low. Ham kan du join. Det var ham, jeg har ramt 199. Så kan jeg stadig lige join ham. Oh my god, altså jeg skal... Er det din nate? Ja, det er min nate. Jeg skal... Hvordan fik jeg ikke nogen af dem der? Jeg skadede begge 280 mindst. Og den ene skadede 199. Du kan tage skaren i compensation. Men hele serveren er herovre, kom her. Ja, nej, der er også... Ja, næsten hele serveren. Ja, jeg sidder her. Kønne, nu skal du ikke sidde derinde og være pifornærmet, når du ikke fik kills. Jo, jeg sidder her og græder nu. Nej, jeg skal lige... Hvor er græder imod den? Hvad hedder den? Jeg kan ikke lige... Hvorfor kan jeg ikke scroll til? Hvorfor bugger det så meget det her? Jeg kan ikke scroll mere. Skide godt. Jeg kan ikke finde den emote, gerne vel. Kønne, jeg slår dig. Oh, ups. Jamen altså nu... Nu tager jeg bare den her busk. Edit. En nok. Nice. Han prøvede at... time det med, at du skød væggen. Oh fuck, okay. What? Jeg blev laseret. Ja, okay. Det er for ikke lort. Ej, du er helt timing, at lige at prøve at snipe de andre. Jeg er næsten 503. Hvor? Ja, okay. Det er fordi, jeg smadrer alle de der det små er to, ting. Det er to af dig, der Nufi. Det er to stykker af dig. Hvor er de henne? De er en af lige nede under mig. Okay, jeg bliver så bare smadret. Så meget okay. Nice. Jeg har bare mistet sin skud. Ja, jeg kom lidt i den der, hvem af dem er det nu, jeg skal skyde på moment? Ja, jeg kender det godt. Så skyder man lidt på den ene, og så lidt på den anden, og... Ja, der er et båd lige her, så vi ikke... Der er nogen, der kommer en båd her. Det er mig igen. Der er jo så mange af der efterhånden, synes jeg. Jeg ved det ikke. Han sidder her, der. Okay, jeg fandt med den. De har samme skin på begge to. Er det rigtigt? Mhm. Det der er de ikke. Nej, det mener jeg da heller ikke. Nå, det er fedt. Ja, du ham... Ja, okay. Du synes, at du lyver for mig, kvinde. Jeg troede, det var ham, der hoppede... Altså, er du den anden, der sad der indenunder? Det var det jo ikke. Åh, oh, hvad har du af shotgun? Fordi jeg har fundet en harpun. Det var ikke det, jeg Jeg har fundet sådan en der til dig. Oh. Jeg har også et stort... Jeg holder et stort skjold. Jeg holder 3. Der er også et drop på vejen. Til den tid kan det godt være, du er af. Sådan løber den nok fra zonen, til du lige kan tage den. Løbfisk her, eller hvad? Ja. Den nu er der lige. Hvem har lavet en sløbfisk lige? Ja, det forstår jeg heller ikke helt. Men jeg klager dig ikke. Klager lige over det, Kim. Jeg vil snakke med nogle andre. Det går af, det er jeg tog der sløbfisk. I don't know. Casey fik en shot, mand. Sådan en der til dig, Kim. Jeg tager den med. Jeg tog nederne mig. Fuck sker der herovre? Der er en mor. Hvad det, jeg siger?
Okay. Jeg ramte 100. Fuck dig. Fail. Get absolutely not shinked. Wait. Wait. Jeg ramte 100 igen. Oh. Eat! Eat! Kæmpe eat moment. Sprayer bare lidt. Oh, han er her. Okay, fint nok. Jeg bliver bare ved. Sig noget, eller jeg skal hoppe ned. Ja, nu. Åh, oh, shit. Du har lige set nok. Jeg er nok i dig. Jeg er nok også ham. Frihed. Oh, shit. Du bliver nok nødt til at tage mig med. Go, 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 go. Og måske lige se nok og sige den kønne. Jamen det, ja. Men du skal i min ånd skal du tage... Ja, nej, det skal jeg ikke. Giv mig frem og tage droppet hurtigt. Tag et medkit i til mig. Nej, det er det ikke. Ja, nu har jeg... Det er wait, jeg skal... Ja, men jeg ved det godt. Kønne! Nej. Uffi. Se, nu går vi sådan her. Nu bliver vi ikke snipet. Nu kaster jeg dig her. Og så bliver vi ikke snipet. Er han ved bålet, eller...? Er der her? Nej, vent. Er han der? Nej. Er det et floor, jeg skyder på? Ja, det er jeg ikke klar over. Han er skrællet. Han er uden skjold. Han står der. Yes. Ej, det var ikke havet. Eat! Du er fuld liv. Never mind. Eat! Jeg laver et... lavede lidt en trekant til dig med bandage. Wow. En trekantsbandage? Ja. Jeg er klar til the perfect nade. Jeg er klar for at lige ramme mig med en nade her. Gør det lige. Åh, det ser godt ud i replay det der, hvis du rammer. Hvis du får kill. Okay, jeg har to forsøg mere. Jeg kommer lige flyvende henover. Det... Og så har jeg et forsøg mere. Det er sådan en herinde, hvis du vil have noget, der kan skyde hurtigt. Jeg går ind i det. Ja, vil jeg faktisk gerne. Peace. Jeg bare... Der er sådan nogle nade over på dem. Ja, men dem har jeg brugt til lidt uheldigt. Åh, oh shit, han skjold. Okay. Han er knocked. Han skaldet. I cannot hit. Det er nice. I cannot hit. Yes, you can. Yes, you can. Yes, you can. Er der minis der i? Og alene, jeg tager svampene. Det var en guldskør. Nå, og minis. Og minis. Okay. Wait. Han tager den trap her, by the way. Og de er begge to på mig, og de er i min boks. Fucking hell. Den har du kun. Nice. Never in doubt. Kun meget siden. Overlevede du i virkeligheden også? Ja. Og det var. Det er egentlig skræmmende, at vi har haft Lester også. Og de stadig er sådan... De stadig ligger, hvor de gør, ikke? Luffy, jeg lander på en lama. Hvor er den? Fordi der er to liv siden en anden. Okay, så lander jeg også på en. Der er en, der lander! Okay, han rammer mig rigtig godt på den her pune der. Jeg har ikke mange skud tilbage. Han kan ikke hjælpe mig. Hans ven kommer. Der kommer en mere. Han er på. Der er tre mand her, tror jeg. Ja, der er tre mand her. Hvad fanden sker der? Han har en pistol. Han har en pistol den sidste. Der kommer der en eller anden random med en pistol. Ja. Var det våben, har du ikke? Nej. Jeg tror, du samlede... Nå, det var den næse, du samlede. Ej, hvor er det også... Så kommer det en tredje mand og får det hele med en pistol. Jeg havde en SMG. Oh my god. Har du bestilt en Uber? Yes. Prøv at tænke på, hvis der er en, der kommer i en båd. Når man bestiller en Uber, så kommer han bare i en båd. Det var ikke ham, der fik mig. Det var faktisk ikke engang ham, der fik mig. Kom ud nu. Han shotgun. Ej, men det er en fucking stjernekøn. Ja. Du er mere end stjerne, han er. Han er skjold. Ui, get smadret. Og det er du ligeglad med. Simpelthen. Ui. Ja, men altså... Det... Op på det gule, op på det gule er der nogen. Lige... Altså, kom lige rundt her. Kom her. Han prøver en udskub der. Han er død. Det skal han straffes for. Nice. Er du med et kæmpe mere? Ja. We good, du kan også få. Yes. Ja, det var godt lige for sødet, at han lige prøver en udskub der. Today, all gamers eat. We are eating. Nej. Oh my. Jeg troede lige, du ved. Ja, fordi på min, der fik der er nogen her. Der stod nogen med her. Den der i hånden igen. Ja.
Hey, nok. Han er begivet. Er der alle danser, eller var det dem? Ja. En skaldet. Han kommer op til dig, tror jeg. Han er ikke med at skjorte. Han er her. Okay, han er meget low. Han er død. Hans meter er død. Åh, han kommer. Er der, I står i vinduet og kigger. Okay, Ariana Grande. Gider du fuck af? Og snak pænt til Ariana. Kom ind. De har stadig ikke taget dem derovre. Er der en båd herude et eller andet sted? Det ved jeg faktisk ikke. Jeg løber bare ind, så kan være, vi kan finde en fiskestang og fiske lidt herover, hvor det... Jeg har harpuner. Ah, eller kom vi. En harpun. Så kan vi gå derover. Eller en harpuner. Men kønner det lidt den forkerte vej for os? Ja, men det, jeg tænker, det er mere sikkert skjold, hvis det er. Og der er også det hus, jeg lige kan loot her. Der går over af den. Nej, Nufi. Kønne. Nufi. Jeg har det med drops, som du har det med lamaer. Oh, og jeg har ikke indset, at jeg har et problem endnu. Du skal på rehab, Nufi. Jeg har ikke noget problem, hvad snakker du om? Oh my god, jeg har fundet fuld skjold. Nufi! Du skal på rehab. Oh my god. Der er fuld skjold hernede. Gønne, det er... Oh my god. Okay, så vent imens lige på mig, så du ikke løber selv. Gør nu. Der er nogen ved det der drop. Med mindre du snipede, så er der nogen ved det drop. Det ikke så skal vi ikke noget af. Jeg skal ind og have det drop. Kønne! Jamen, jeg er på vej, jo. Nu bruger du kraftedme op til dig, så. Tak. Okay, det gør jeg så ikke. Nej. Du venter der. Så er jeg på vej. Kom nu! Altså, jeg siger ikke, vi dør lige om lidt, men okay. Kønne, de er der drops der. Prøv at se, hvor længe jeg bruger. Det andet drop er blevet taget. Og sindssygt mange vandhuller her. Og en sløbfisk. Kønne, det er det nok det bedste, vi nogensinde har gjort. Okay. Og der var en pistol. Jeg fik en skarp, så jeg skal måske gå åbne drops. Åh, der er nogen, der kom ned i en båd! Skal det gøre? Op på den der. Wait, hvordan fanden rammer det der, ikke? Pickaxe, jeg troede, det var min shotgun, der var der. Han skærlede igen. Nok. Og jeg vil læse de andre. Skal det gøre? Jeg går bare op på taget. Ja. Ej, ja, nok du her. Wait, jeg fik en der væg der. Prøv at blive siddende her i en lock mini trap. Hvor det ser væk ham der. Altså, jeg havde lidt kaldt, at vi er ude. Åh, hvis vi var kommet derover tidligere. Kunne vi døde til dem, der tog det andet drop? Er du set, hvor nyt er dem? Fordi de kom den vej fra. Nå. Jamen, så må det jo være det. Kunne det? Åh. It's... Kunne du bare time it? It's time for Brit. Nå, okay.